Vores problem er tyske blod, som vi har i vores kommune, som gør ikke det. Og det kan godt sætte. Det er fordi, det er med svært at få hul igennem til hende. Hej med dig. Hej, Spokke. Man glemmer lidt, hvor hurtigt det går. Hvor det er CF. Pyt med de rolige, men mere at du har noget... Det står ikke nogen vand. Nå, jeg troede, det var en kummefryser, du havde taget med. Hold nu kæft. Der var 2 steder. Ej, Jonas, han går helt amok, når han ser de her duer. Også nu ser ikke. Ja, det er en dreng. Det er en fin dreng. Er du en fin dreng? Ja. Det er jo sjovt nu, ikke? Patrick, de havde kun 7. Og så har jeg aftalt fordi han kommer jo alligevel, han kan lave nogle indkøb 4 dage senere end sådan noget som mælk og lidt ekstra rugbrød og noget ekstra brød. Det ved jeg godt. Der er ikke noget til at tage jo, rugbrød, det kan du ikke få. Så god den der, den er gået fuldstændig. Det skal stå så længe. Jeg ved godt, men stadigvæk, det er jo ikke til at skære. Jeg kan du lære noget om apoteket? Kan du lære noget? Så er du så også former, det giver Ejko, se, Ejko. Denne her. Se. Hvad hedder hun? Ejko. Eller han, undskyld. Ejko. Ejko. er fin. Ejko, se. Den er god. Se. Den kan man få alle til. Godt. Hvordan kan du arbejde? Nej, 4 dage. Nå, men det er godt. Så kan han jo det hele. Så, Den er god. Den er nemlig rigtig. Ikke det hele. Sitter og det ikke? jo, det kan han. Det kan han sgu. Jamen det skulle sgu da ikke på bagsiden, dit fjol.